vil sige tak til det smukke anslag, der har været tidligere med Tai Chi for fred på plænen, udført umærkeligt af Tai Chi Juan Christiania. Mange tak til jer. På Christianias Kulturforenings vegne vil jeg byde alle sammen rigtig hjertelig velkommen til minoriteternes grundlovsdag 2024. Minoriteternes grundlovsdag fylder kun 19 år i dag. Jeg er bare 19 år. Uhu! Og er blevet afholdt på Christiania siden 2005. I begyndelsen i Pusher Street, under en af de utallige midlertidige lukninger af hashmarkedet, derefter på Fredens Eng og i de senere år her på Ridebanen. Pladsen foran den grå hal. Gennem alle årene har vi indbudt til en grundlovsdag, der handler om grundloven, om demokrati og menneskerettigheder, og om de grupper, der går ud over, når grundloven tilsidesættes. Arbejdsløse, araber, asylbørn, bøsser, christianitter, donorbørn, dovne, robot, ensomme, flexjobber og flygtninge, førtidspensionister, gadebørn, gale, genier, græsrødder, grønlændere, gøjlere, handicappede, hjemløse, idioter, indsatte, indvandrere, jordmødre, jøder, klimaaktivister, kunstnere, kurdere, landevejsledere, lesbiske læger, miljøaktivister, multietniske, næstekærlige, nøgenbadere, oprører, ordblinde, posedamer, queer, retsløse, romaer, social- og sundhedsassistenter, stofmisbrugere, sygeplejersker, systemkritikere, timeansatte tosser, transkønnede, undertrykte, utilpassede, venligboere, vestegnsbeboere, whistleblower, eksmænd, ekskoner, ytringsfrihedselskere, senbuddhister, ældre, ødelagte, økologer, åndsmennesker, åndsmennesker, og dig! Minoriteterne er majoriteten. Og nu vil jeg sige velkommen til Pernille Frahm, som sidder dernede og taster lidt og ser så sød ud. Tidligere Pernille Frahm. Der er hun. Minoriteterne er der kommer hun. Pernille Frahm er tidligere medlem af Europaparlamentet for SF. Og selvfølgelig af Folketinget. Og hun vil tale over emnet, kan en jøde støtte Palæstina? Værsgo, Pernille Frahm! Jamen, det er utroligt, når man kommer i min alder, så er man allermest en hel masse foranværende. Men sådan er det jo. Så er jeg heldigvis også lidt nuværende. Jeg er stadigvæk nuværende aktivist. Jeg er ikke så meget partipolitisk, men jeg laver der noget en gang imellem omkring ting og sager. Blandt andet omkring et tema, som vi nok alle sammen brænder en del for øjeblikket. Nemlig Mellemøsten, Israel, Palæstina. Og først og fremmest så skal jeg huske at sige mange tak, fordi jeg må komme. Jeg ved godt, det ikke var mig, der var det første ønske til at komme her. Men min gode ven Morten Tink, som skulle have været her, han kunne ikke, og så foreslog han mig i stedet for. Og jeg kan godt sige, at det er jeg både meget, meget glad for og meget, meget stolt over, at han kom i tanke om mig. Og Britta vil gerne have en titel. Normalt, når jeg holder taler, nu er det nogle år siden, jeg var ude og holde grundlovstale sidst, så plejer jeg at have 3-4 stikord, og så holder han tale. Men først og fremmest vil hun gerne have en titel, og så vil hun gerne have, at jeg skrev den. Og der er jo nok at lave titler på lige nu. Jeg synes, at når jeg har valgt den her titel, så er det selvfølgelig fordi, der er nogle spørgsmål omkring, hvad kan man egentlig, hvis man er den ene eller den anden slags minoritet? Hvis man nu er tilhører den og den befolkningsgruppe, kan man så synes sådan og sådan og sådan? Og hvis man nu er sådan og sådan og sådan, kan man nu støtte det og det og det. Og vi har meget tilbøjelighed til at putte hinanden i nogle små bitte kasser, der gør, at vi tror, at når vi har sat en overskrift på folk, nemlig hvad de er, hvor de kommer fra, eller hvilken religiøs baggrund de har, eller hvilken seksuel tilhørsforhold de har. Når vi har lavet den der overskrift på dem, så tror vi, at vi ved en hel masse om, hvad de er for nogen, hvem de er. Og mit tema, det er,
mit hoved pointe i mit liv, det er, der er forskel på, hvad man er og hvem man er. Hvad man er, det bestemmer man ikke nødvendigvis selv. Men hvem man er, det har man en del selv at skulle have sagt over. Lige nu, der offrer Netanyahu mænd, kvinder og børn for at sikre sin egen position. Og han forsøger at gøre alle jøder i verden til sine allierede, fordi han påstår, han slås for jøders sikkerhed i en jødisk stat. Og derfor så synes jeg, at som jøde er jeg nødt til at holde en tale, der hedder, kan en jøde holde med Palæstina? Nu er det jo godt nok grundloven, som er en lille del af den her blå ting, som vi fejrer i dag. Og jeg tænkte, at jeg godt lige vil starte med at sige noget om, hvad der egentlig står om minoriteter, hvis I ikke skulle have hørt det før. Eller rettere mindretal, som det hedder i grundloven. Og jeg skal hilse at sige, det er hurtigt overstået. Det er mega hurtigt overstået. Der står lidt om politiske minoriteter eller mindretal. Men kun de politiske mindretal, der er i Folketinget. Og hvordan man gør, hvis nu de skal have lidt indflydelse undervejs. Det står der en lille smule om. Og så står der lidt om religiøse mindretal. At man har ret til at danne sit eget trossamfund, og man må dyrke sin egen gud, og man ikke skal tvinges til at dyrke en gud, man ikke går ind for, og sådan noget. Og alt det andet omkring minoriteters rettigheder, det skal vi altså lede længe efter i grundloven, vil jeg bare sige. Så I skal kigge nogle helt andre steder hen. I skal nemlig kigge til Europarådet. I skal kigge på den europæiske menneskerettighedskonvention, hvis I vil vide noget om mindretalsrettigheder. Der står det. Det er der, vores rettigheder er. Det er der, vi er sikret mod overgreb fra statens side. Det er der, der er grænser for, hvad en stat kan byde sine borgere. Det er den europæiske menneskerettighedskonvention. Så vi burde have en dag, mindst en dag om året, hvor vi fejrer det. Det er min mening. Så vel giver den også en masse rettigheder, den her grundlov, i forhold til det, vi havde før, nemlig enevældet. Men altså, i en moderne tid, der synes jeg, at den her grundlov, den virkelig, virkelig, virkelig hænger for neden. Den burde vi snart tage fat på og gøre noget ved. Det er ikke der, der står noget om os. Men byt nu med det, er der så mange, der vil sige, ikke? Fordi de fleste er jo glade i det her land, og så er alt jo godt, ikke? De fleste af os lever jo nok på den måde, at vi har en hverdag, der skal køre, og man kan jo ikke engagere sig i alt muligt mellem himmel og jord. Man har hverken tid eller kræfter til at deltage i alle de debatter, der er. Og det er vel også en menneskeret en gang imellem at sætte sig ned og nyde livet, eller gøre nogle ting, man er glad for at gøre. Men jeg vil bare sige, det mindste man kan gøre, det er at følge Bob Dylans gode råd i sangen The Times They Are Changing. Don't stand in the doorway, don't block up the hall. Det mindste vi kan gøre, hvis vi ikke selv gider at lægge kræfter i, det er, lad være at stå i vejen. Lad være at gøre det svært for andre, der gerne vil slås for deres rettigheder. Nu skal jeg lige hive den her lidt op igen. Det er jo ikke altid, vi behøver at tænke over, at vi i virkeligheden alle sammen er minoriteter, som Britta sagde. Det er jo ikke altid, vi behøver at tænke på det. Som regel så kan vi jo leve fint med den minoritetsgruppe, vi tilhører, og der er ikke problemer. Men som Hannah Arendt, en anden af mine store fan, siger, inderst inde, der er vi jo alle sammen forskellige. Og det vil vi faktisk gerne have lov til at være. Og indimellem, så er netop den forskellighed, du eller jeg er en del af, noget, der kommer under pres. Da mine jødiske forfædre kom her til landet for et par hundrede år siden, så troede de, at nu var de kommet i havn og i tryghed for altid. De gav deres børn danske navne, og nogle af deres efterkommere er ovenikøbet blevet døbt og konfirmeret, dog ikke jeg. Men da nazisterne kom og besatte Danmark, der var de
fuldstændig ligeglade med, hvad mine forfædre selv gik og troede, de var. For i deres øjne, der var de jøder, og der var ikke noget at diskutere. I dag ved jeg godt, jeg er jøde. Det er, fordi min mor var det. Det kan jeg ikke vælge fra. Det er, hvad jeg er. Men jeg bestemmer selv, hvem jeg er. Og for mig er læren af nazismen, at vi skal holde øje med enhver form for undertrykkelse og diskrimination. Fordi vi er alle sammen minoriteter. Endnu en gang. I har måske hørt om en tysk teolog, der hed Martin Niemöller. Hvis I ikke har, så kommer I sikkert i tanke om ham. Fordi det var ham, der sagde, dengang de kom og tog kommunisterne, der protesterede jeg ikke. For jeg er jo ikke kommunist. Og dengang de kom og tog fagforeningsfolkene, der protesterede jeg ikke. For jeg er ikke fagforeningsfolk. Dengang de tog, og så videre, og så videre, og så videre. Og pointen er, digtet ender med, dengang de kom og hentede mig, der var der ingen til at protestere. Ser vi gennem fingrene med undertrykkelse og forfølgelse af andre, så vil vi aldrig selv kunne være sikre. Jeg har som dansk jøde og socialist ofte besøgt folk i Israel og Palæstina og snakket med folk både på den israelske og på den palæstinensiske venstrefløj. Jeg har været alle vegne. Jeg har været fra Gaza op til grænsen i Syrien. Jeg har været på Vestbredden, jeg har været i Tel Aviv, jeg har været i badebyerne, jeg har været i bjergene, jeg har været i ørkenen. Det er gået fra ondt til værre, skal jeg hilse at sige, de mere end 50 år, jeg er kommet dernede. Og på et tidspunkt, så kom jeg til at diskutere med min gamle mormor om, hvordan det var. Og hun begyndte at græde. Hvordan kan de mennesker, som selv har været udsat for så meget, hvordan kan de behandle andre så forfærdeligt? Og det synes jeg også er noget, man undrer sig over. Folk, der selv har en baggrund med forfølgelse. Hvordan fanden, undskyld mit franske, kan de opføre sig sådan? Men måske er det sådan, at man skaber ikke tolerante mennesker ved at behandle dem skidt. Det tror jeg er en vigtig pointe i det her. Måske er det sådan, at det, som er uforståeligt, at man tror, man kan skabe... Nej, måske er det sådan, at vi tror, at fordi folk har nogle forfærdelige ting med sig i bagagen, så har de et stort overskud til at holde andre mennesker. Og sådan er det ikke nødvendigvis. Og derfor er det måske netop os, der har alt det gode med os, I har haft en relativt god baggrund, selvom vi har været ude for ting og sager i vores liv. Så er det måske netop os, der skal tage fat i det her. Os, der skal påtage os en indsats her. Jeg ved det ikke. Men det er meget mærkeligt at tro, at man skaber sikkerhed og tryghed for sig selv og sin familie, når man smadrer sin nabos hus, stjæler hendes jord og fængsler eller dræber hendes børn. Der er ikke stor sandsynlighed for, at det giver fred og tryghed. Der er stor forskel på at forklare og forsvare. Og selvom næsten 60 års besættelse og undertrykkelse kan forklare, hvad der skete den 7. oktober, så kan det ikke forsvare det i mine øjne. Og man kan slet ikke forsvare, at mere end 35.000 mennesker skal slagtes i en efterfølgende hævnrus under israelske bombardementer. Vi har alle sammen et ansvar for at sige fra. Når vores regering bliver ved med at sælge og købe våben af Israel, så har jeg som dansker et særligt ansvar for at sige fra. Når det internationale Holocaustcenter, styret af den israelske regering, kalder kritik af Israel for antisemitisme, så har jeg som jøde et særligt ansvar for at sige fra. Jeg tænker, at I som er her i dag, I har alle sammen jeres begrundelser for at sige fra, når uskyldige civile i Gaza bliver slagtet i den israelske bomberegn. Hvis ikke andre kan få jer til at tænke over nogle grunde, så kan Niemöller måske hjælpe jer, I ved ham med, da de hentede osv. Hvis vi som er borgere i sådan et lille land accepterer, at militær overmagt giver ret til hvad som helst, så står vi mega skidt. Hvis vi lader fortidens uretfærdighed give ret til at myrde løs, så lukker vi op for en
endeløs række af øje for øje og tand for tand, og så ved vi godt, hvordan det ender. Vi bliver alle sammen blinde og tandløse. Vi tror måske, at vi kan slippe afsted med bare at være tilskuere, men alt for meget i historien viser, at ingen er frie, før alle er frie, og ingen er sikre, før alle er sikre. Denne tale er fokuseret på en særlig gruppe af minoriteter. Det ved jeg godt. Men det er jo, fordi det lige nu er så fortvivlende. Fordi så mange bliver dræbt, og fordi der bliver begået en forbrydelse mod menneskeheden, imens vi holder dette møde. Der er flere steder, hvor mindretalsrettigheder bliver krænket, hvor mennesker mister livet, alene fordi de tilhører en bestemt minoritet. Fordi det er noget, de er. Fordi man glemmer, at der er forskel på, hvad man er og hvem man er. Det gælder tibetanere, det gælder kurdere, det gælder uigurer, det gælder mennesker med handicap, det gælder hjemløse, det gælder den lange liste, som Britta præsenterede os for, plus et hav af folk, vi slet ikke er kommet i tanke om. Og selvom det kan virke uoverskueligt, så er vi hver især nødt til at vælge, af hvilken vej vi vil gå. Vi gør ingen mennesker mere lykkelige ved at lade os lamme af skræk. Der er et liv, der skal leves, og vi skylder mennesker i resten af verden at glæde os over livet og kæmpe for frihed og retfærdighed med det, vi nu engang kan. Jeg håber, vi får en rigtig god grundlovsdag. Tak for ordet. Og så vil jeg give ordet til Fatih El Abed. Fatih El Abed. Det er han. Så er jeg formand for Dansk Palæstinensisk Forening og meget andet. Jeg er virkelig glæder mig til at være her i aften eller i dag, fordi at det er nummer to tale i dag, grundlovstale, og jeg har en tale til her senere. Og det hele går på selvfølgelig omkring vores grundlov som danskere og som Danmark. Men det er klart, det er det gennemgående tema omkring alt det forfærdelige, som hele verden er vidne til. Og jeg kan selvfølgelig altså vælge mine ord med omhu. Skal jeg kalde det for folkemord? Og sige det, som det er? Skal jeg simpelthen sige, at det er bare et overgreb uden lige, uden sidestykke i historien, vil jeg sige, nyere historie? Jeg kan vælge mange ting, men det er bare sådan, at det er bare så forskelligt, som ombart nogen opfatter det, også herhjemme desværre. Men for mig er der ikke et sekund tvivl om, at det, der foregår, det er folkemord. For det, hvad er det, der er sket de seneste 8 måneder? Bare lige for at ramse lidt op. Se, hvis jeg bare går en lille smule tilbage til fredag den 6. oktober sidste år. Det var bare ganske almindelig dag. Almindelig dag for os danskere. Det var det bare ikke i Palæstina. Bare lige for at fortælle bare lige en kort replik om, hvad vi lavede i Dansk Palæstinensisk Venskabsforening den dag. For jer, der måske følger mig eller også Venskabsforeningen, ved, at det er det, vi gør hver eneste dag, og har gjort det i mange år, at vi har bare fortalt om en brøkdel af, hvad der foregår dagligt mod palæstinenserne i det besatte Palæstina. Så fredag den 6. oktober, for så jeg kan tale om dagen før, og ugen før, og måned før, og året før, fredag den 6. oktober skriver vi blandt de her fire for opdateringer den dag på sociale medier, skriver vi, natten til i dag blev endnu en palæstinenser skudt og dræbt på den besatte Vestbred, og dermed 250 skudt og dræbt siden 1. januar og frem til så den dag den 6. oktober. Heraf, nogle af 40 af dem er børn. Det skriver vi altså den dag om fredagen, at der var 250 palæstinenser, der blev skudt og dræbt siden 1. januar sidste år og frem til den 6. oktober. Og heraf, så mange af dem er børn. Jeg kunne fortælle om de opdateringer af den dag og dagen før og dagen før, om hvor vi netop berettede om, hvor mange der blev dræbt, hvor mange der blev kidnappet hver eneste dag, hvor mange huse der blev jævnet med jorden, hvor meget der er blevet begået af landtyveri og massiv kolonisering i Palæstina. Men det vil jeg ikke trætte jeres smukke huder med, fordi det er i virkelighed det, vi har lavet alt det år efterhånden. Så fredag den 6. oktober var det det, vi lavede. Men jeg var der også som dansker den dag. Ganske almindelige dansker, der har palæstinensisk baggrund, som bare helt tilfældigvis er født og opvokset i en palæstinensisk flygtningelejr, og nu har været i Danmark i 35 år, og den første formand med palæstinensisk baggrund i Dansk Palæstinensisk Venskabsforening. Jeg havde travlt,
Jeg havde simpelthen massive problemer den dag, venner. Jeg havde problemer med kalenderen. Der var så mange ting, jeg skulle nå den uge og de dage uger efter. Jamen, jeg skulle til noget fødselsdag. Jeg skulle til et bryllup endda i Aarhus. Jeg skulle også meget med mine to dejlige børn. Jeg kunne ikke rigtig finde ud af, det var bare for meget. Altså, det var bare hverdagen igen herhjemme, som ganske almindelige danskere, der skulle simpelthen forene hverdagen og fritidsliven, familielivet og you name it, med det, der foregår i Palæstina, som efterhånden var blevet en hverdag også for os i Dansk Palæstinensisk Venskabsforening. Se, jeg havde også et stort problem lige den dag, hvor jeg tænkte endnu en gang, okay, skal jeg måske skrive om andet end Palæstina i dagspressen for en gang skyld? Skulle jeg måske overveje, jeg overvejede den dag, om jeg ikke skulle skrive en artikel om, hvor forfærdeligt og fuldstændig idiotisk, at man netop besluttede at lukke hjemme for eksempel. Så den dag var det bare endnu en ganske almindelig dag. Samtidig med, at vores tanke i Dansk Palæstinensisk Venskabsforening var i det, der foregår dagligt i Palæstina. Og hvordan kan vi få verdens opmærksomhed, eller offentlighedens opmærksomhed på det? For jeg kan love jer for, venner, der var 0 journalister, der kontaktede mig om fredagen. For at høre om, okay, dig, din palæstinertosse, hvor har du det fra, at så mange er blevet dræbt siden 1. januar og helt frem til den 6. oktober? Hvor har du det fra, at så mange af dem er børn? Og hvor har du alt det, I skriver om hver eneste dag og døgnet rundt i virkelighed? Hvor har I det fra, I tosser? Jeg vil ønske den dag i dag, at der var nogen, der kedede sig på Ritzlaus eller en eller anden landsdækkende aviser, der ringede den dag, fordi han kedede sig eller hun kedede sig og vil høre om, hvad det er, vi egentlig fortæller om, og hvor vi har det fra. Sådan var det bare hver eneste dag, helt frem til den 6. oktober. Så vågner vi alle sammen. Lørdag den 6. den 7. oktober. Jeg vågner til en række sms-beskeder, der dumper ind fra primært Palæstina, om jeg er opmærksom på, hvad der foregår lige nu. Og jeg kigger lige hurtigt i nyheder for at være helt ærlig. Altså, arabiske nyheder blandt andet, og CNN for at sige, nå, okay, endnu en omgang omkring Gaza. Nå, okay, der bliver bombet, og så er der nogle raketter, såkaldte raketter fra Gaza. Og jeg tænker, okay, jeg tager mig af det om en time. Jeg skal lige en del ting den dag. Det går op for mig, at det selvfølgelig helt anderledes, og helt, noget helt andet, end det, vi har været vant til. Jeg kan fortælle meget om den forfærdelige dag, og de tanker, jeg gik rundt med lige fra de første timer, om hvad det her kommer til at betyde for palæstinenserne. For jeg tror, vi vidste alle sammen lige fra starten af, at det her det er anderledes, og det kommer til at vende op og ned på det hele. Men ikke min vildeste fantasi, venner, forestillede mig, at vi ville stå her 8 måneder efter, 8 måneder efter her om 4 dage, og så vil vi simpelthen fortsat tale om det igangværende folkemord. Det er fuldstændig ufatteligt. Det er ubegribeligt for mig, at vi står her i 2024, en verden med oplysningen, hvor alle har deres egen avis, deres hulehund. De er ikke afhængige længere heldigvis af News, TV2 News, eller Berlingske Tidende, eller endnu værre, noget der hedder Weekendavisen, for netop at skulle høre om, hvad der egentlig foregår i den store verden, og særligt omkring Israel-Palæstina-konflikten. Og alligevel står vi her 8 måneder efter og skal tale om, hvordan kan vi overvise vores regering, vores politikere, vores ledere her i EU og i verden generelt, og måske særligt i USA, om at nok er nok. Om hvornår er nok er nok, venner. Som Pernille var inde på tidligere, jamen er 35.000 dræbte ikke nok? Jeg læste indtil i går, var der det tal, der omkring, altså tallet omkring de dræbte børn er landet på det her 15.000. Og venner, altså når man taler om det her, altså det her ubegribelige tal, hvor mange børn, hvor mange civile, der blev dræbt, husk lige på en ting. Det er altså de børn og civile og kvinder og civile generelt, som er blevet fundet og eventuelt begravet. Og nogle af dem er blevet identificeret. Andre er ikke blevet identificeret. Det vil sige, der ligger tusinder af børn, tusinder af kvinder og civile generelt under murbrokkerne nu, som måske aldrig vil blive fundet, fordi at murbrokkerne er blevet fjernet af israelerne, blandt andet med hjælp fra USA for at bygge den såkaldte havn, som USA så gerne vil, og som brugte 320 millioner dollars på og kom til at virke 10 dage, og nu har det været stykker i 2 uger, og det vil tage 2-3 uger, før det kan reparere den igen. Venner,
Det er fuldstændig ubegribeligt, at jeg skal stå her og tale, fortælle jer om noget så diffust for nogen, men som er virkeligheden for et helt folk omkring det, der foregår lige nu. Jeg ved godt, at det er svært for os herhjemme, og selv for os, der har oplevet lidt en brygdel af, hvad israelerne kan. Det har jeg i Palæstina, eller undskyld, i Libanon, i flygtningelejren, men også den forfærdelige invasion af Libanon i 1982, hvor jeg tænkte, hold da op, det er virkelig slemt. Og så har der været det overgreb, tak, så har der været det utallige overgreb mod Gaza gennem mange år. Der er ingen, der overhovedet har talt på, hvor mange der har været overgreb mod Gaza de seneste 15, 16, 17 år. Senest i virkeligheden det store i 2014, hvor alle sammen, jeg kan huske, Pernille holdt taler et par gange mindst i 2014, det er mange andre politikere, der gjorde den måned, eller de to måneder, de stod på. Og vi tænkte, hold op, det kan ikke blive værre. Og så står vi her igen. Det er ikke længere et overgreb, som sagt, og som Pernille var inde på, det er i virkeligheden folkemord. Det, der er ubegribeligt selvfølgelig, ikke alene, at der ikke rigtig sker noget fra den politiske verdens side, lad os sige det som det er, for det hele verden har reageret, og reagerer hver eneste dag, og hele tiden. Og først og fremmest, og det er også vigtigt at understrege, i mange år, venner, i mange år, har det stået på i USA, med dem, der hedder Jewish Voice for Peace, for eksempel. Det fantastiske amerikaner med jødisk baggrund. Er I klar over, hvilken revolution de har været i gang med i USA? Så sent som i går kommer det her tal, at langt over tredjedel af amerikaner med jødisk baggrund mener, at det er folkemord, det der foregår, og de tager skarpt afstand fra Israel og fra zionismen generelt. Men det er ikke længere USA, det handler om. Inden den 7. oktober kendte jeg rigtig mange af vores medborgere med jødisk baggrund. Og mange, som jeg skrev med og debatterede med på samme side, heldigvis. Ikke? Morten Ting, Jonathan Ophir, Jonathan Goldstein, og jeg kan blive ved, og jeg kan blive ved, og blive ved. Jeg kan ikke længere huske alle navne. Jeg har mødt en del af dem. De sidder her. Klap til dem, og tak til jer. Tusind tak for jeres indsats gennem de sidste 8 måneder, og så selvfølgelig også desværre kommer til at stå på i mange uger og måneder frem. Så venner, det her det er altså verdenshistorisk. Når USA er ved at opleve den her enorme historiske revolution med, at amerikaner med jødisk baggrund er i gang med at vende sig mod netop Israel, så er det altså bare, så er vi i gang med noget historisk, som vi desværre, altså må man sige, har skulle vente længe på, men som sker lige her og nu, men det kan vi som sagt tak det fantastiske Jewish Voice for Peace. Så det jeg vil sige og afslutte med, hvis det er okay, Britta, er det okay? Jeg har 2 minutter måske. Det jeg vil afslutte med, det er venner, allerede for 3 måneder siden til et foredrag i Holbæk, som nu, jeg tror jeg er oppe på 93 foredrag over hele landet, siden oktober måned alene. Og der er omkring planlagt omkring 8 eller 9. Mange af dem sammen med min gode ven og historiker og forfatter, Morten Ting, danskeren med jødisk baggrund, som blev svinet meget mere til, end jeg blev til hverdag efterhånden. Fordi han fortæller sandheden om zionismen og om Israel som en apartheidstat. Så det jeg vil sige, det er, at allerede for 3-4 måneder siden i Holbæk blandt andet blev jeg spurgt, hvad kan vi gøre for at stoppe det her nu? Jeg vækker mig nu. Jamen jeg var bare nødt til at være realist allerede der og sagde, det kan vi ikke. Jeg er bange for, at vi ikke kan stoppe det. Det er alt det, vi laver nu, og alt det, vi har lavet i flere måneder, og alt det, vi kommer til at lave i flere uger og måneder, det er med netop med henblik på at forhindre, at vi står her om et år, og så er det bare fortsat i gang. Men at forhindre, at det kommer til at ske her og nu, det kan vi desværre ikke. Hvorfor? For det ønsker USA ikke. Lad os bare sige det, som det er. Havde det ikke været for USA, venner, så vil det her aldrig nogensinde have fundet sted en måned, 2, 3, 4 og et halvt år, og nu 8 måneder plus efterhånden. Aldrig nogensinde, hverken praktisk, politisk eller diplomatisk, vil det aldrig nogensinde kunne lykkes Israel at fortsætte i det uendelige. Om det så hedder våben i massevis, tonsvis af våben de seneste 8 måneder. Eller politisk, og i den grad diplomatisk. Jeg er her ikke for at opildre mod USA, men det vil jeg ønske, altså, at jeg kunne stå her og sige, at jeg synes, USA er det fedeste land i verden. Det er det måske som et folk og som et land, og geografisk og på alle mulige måder. Men venner, vi har altså et stort problem
verdens samfund har et stort problem i forhold til USA. Og jeg er bange for, og det er det, desværre Netanyahu har også sat sig på, venner. Han satte sig på, at Trump kommer tilbage her en gang i november, så han kan få endnu frie hænder til at begå det, han skal begå, sammen med de fascistiske partier, som han står i spidsen for. Husk lige på, altså selv jeg tænker nu efterhånden og tænker, hold da op, det er lige før, at Netanyahu er en rene fristue i forhold til dem, han sidder i regeringen med. Det er uden for nogens fatte evne, at der sidder fascister i en regering i Israel. Og venner, det er ikke noget, jeg siger, det er ikke noget, Venskabsforeningen kun siger. Det siger israelerne selv, det demonstrerer og har gjort det i mange måneder, også længe inden 7. oktober. Så det er fuldstændig vildt, at vi skal stå her i 2024 og snakke om fascismen, om apartheid, og nu om folkemord mod et helt folk, hvor vi har desværre også journalister herhjemme, ikke mindst på den gode avis, Weekendavisen, leger folkeretseksperter og siger, at det kan ikke være for folkemord, fordi at palæstinensernes antal af palæstinenser er steget faktisk gennem de sidste mange år, og det kan ikke være folkemord. Det har jo ikke været en pind om, hvad folkemord betyder og indebærer. Det er, når man hiver tæppet under et helt folk at kunne leve i det sted, og de områder, og de huse, og de egne, de har boet i generationer, det er det, der betegnes folkemord, nøjagtigt som det var for 76 år siden i forbindelse med Nakba-katastrofen, som netop fordrev 2/3 af palæstinenserne fra deres land og forfædrenes hjem og hus. Jeg kan blive ved selvfølgelig, men jeg er ret sikker på én ting. Største parten af jer, skal jeg ikke overdrive at sige alle, største parten af jer ved, hvad der foregår i verden, ved, hvad der foregår omkring Palæstina, og hvad der kræver os alle sammen hver eneste dag. Det er desværre det lange seje træk, før inden vi overhovedet kan få nogen til at gøre en ende på den forfærdelige, forfærdelige situation, som palæstinenserne lever under, har levet med nu i årtier efterhånden, og som desværre er ude til at fortsætte lidt endnu. Og derfor siger jeg bare tusind tak igen for, at jeg kunne være her i dag. Tusind tak, Britta, og tak til jer. Det er en fantastisk oplevelse også at sige, at lige om lidt, så vil vores medborgere med jødisk baggrund fra jøder for retfærdig fred også holde en tale og fortælle om, hvad det betyder for dem også at kæmpe palæstinensernes sag, fordi de kæmper netop for retfærdighed og for fred for alle i det område, som vi kalder for Mellemøsten og Israel og Palæstina. Tusind tak, og fortsat en dejlig grundlovsdag, og tusind tak til alle. Jeg hedder Glæde Kummer. Jeg er medlem af det, der hedder Jøder for retfærdig fred. Og først vil jeg bare sige tusind tak til Minoriteternes Grundlovsdag for invitationen. Det er en stor ære at kunne tale i dag til så vigtig en begivenhed. Og også ivrigt en endnu større ære at kunne overtage talerstolen fra Fatih El-Abbad. Til dem af jer, der spiller minoritetsbingo i dag, kan I nu krydse hele 6 felter af. Jeg er nemlig transkønnet, lesbisk, sindssyg, fysisk handicappet, første generations indvandrer fra et ikke-EU-land, og jøde. Og i dag taler jeg som jøde, og som medlem af organisationen Jøder for retfærdig fred. Vi er et netværk af jøder i Danmark, der kæmper for et frit Palæstina. I har måske set os til demonstrationerne med de sorte skilte med rød tekst på. Vi er en mangfoldig gruppe på mange måder. Nogle af os er født og opvokset i Danmark, og nogle er ikke. Nogle af os er religiøse, og andre er mere sekulære. Og vi står alle sammen for at kæmpe for palæstinenserne og Palæstina. For liv, retfærdighed og fred. Nu er jeg selv en jøde, der kan beskrives som en af de religiøse. Jeg gik aktivt i synagoge indtil for nyligt. Jeg missede Tora til gudstjenesterne. Og jeg kunne hele vores bønnebog fra ende til anden. Og jeg tænkte, at jeg ville udnytte min kundskab til forhåbentlig at sige noget vist om den uhyrelige situation i Gaza lige nu. En af de vigtigste ting, jeg har lært om at læse Tora, er, at hvis der er noget, der står skrevet mange gange, så er det fordi, det faktisk er super vigtigt. Og ikke bare vigtigt på den der måde, dine bofæller nogle gange siger, sådan, det er super vigtigt, at du skal tage din opvask snart lige nu. Men det er sådan vigtigt på en værtslig måde. Vigtigt ikke bare for dig og din familie, eller for, men for hele verden. Det stykke, der oftest bliver gentaget i Tora, er, for I var selv fremmede i Egyptens land,
På hebraisk står der Kigarim Hetem Be'eretz Mitzrayim. Den findes i alle mulige udgaver, og de understreger alle sammen vigtigheden i at sameksistere fredeligt og venskabeligt i fællesskab med fremmede folkefærd. Også I må lære at elske den fremmede, for I var selv fremmede i Egypten. I må ikke undertrykke eller udnytte fremmede, for I var fremmede i Egypten. I må ikke undertrykke fremmede, for I kender den fremmedes følelser, da I selv har været fremmede i Egypten. Den fremmede, der bor hos jer, skal være en, som en af landets egne, og I skal elske hver af dem som jer selv, for I var jo selv fremmede i Egypten. Forskellige udgaver af det her bud bliver gentaget hele 36 gange i Torah. Jeg bringer det her op, fordi det er tydeligvis noget, som den israelske besættelsesmagt har glemt. Og for en statsmagt, der påstår at kunne tale på vegne af alle jøder og jødedommen selv, så er det tydeligt, at vores forståelse af Torah og hvad jødedom skal bruges til, er vidt forskellige. Når folk spørger mig om jødedommen, kommer vi altid ind på, at jødisk tradition opfordrer os til at stille spørgsmålstegn til autoriteter. Selv Toraen, vores helligste skrift, står for skud, og selv Guds autoritet er ikke undtaget kritik. Ordet Israel, som oprindeligt bare var vores ord for det jødiske folk, betyder i sig selv den, som brydes med Gud. Vi har ikke bare ret, men pligt til at kritisere vores traditioner og sædvaner, som led i en tusinde år lang kæde af jøder, der fornyer, forbedrer og forandrer vores fælles tradition. Og på samme måde har vi pligt til at modarbejde zionismen. Vi er rigtig mange jøder, både herhjemme og andre steder, der ikke vil acceptere, at et folkemord bliver begået i jødernes og jødedommens navn. Israel har ikke patent på jødedom og har aldrig haft det. Og jeg gruer for, at den effekt, zionismen har haft på jødedom, kommer til at udmunde i endnu grusommere konsekvenser. Der hersker en hel masse misforståede idéer om, at man ikke kan være jøde uden også at være zionist. Men zionisme er ikke en grundlæggende del af jødedommen. Det er bare blevet gentaget så mange gange, at det nu for mange virker som det eneste rigtige. Zionisme er ikke andet end en gylden kalv. Et falsk idol, der har sat sig selv højere end den jødedom, den påstår at forsvare. Og folkemordet fortsætter blandt andet, fordi Israel nægter at tage ansvar for de tragedier, som de soldater og politikere har forvoldt i dets navn. Israel sidder stadig fast i den mytiske ørken. Langt fra det land, der flyder med mælk og honning, som de blev lovet. Men man kan ikke bygge et paradis på en masse grav. Man må lære at elske de fremmede, der bor sammen med en. For uanset hvor man bor, bor man ikke alene. Vi er en mangfoldig verden, hvor man ikke kan undgå at bo tæt på folk, der ikke er ligesom en selv. Og det er en god ting. Men dødens ånd svæver stadig over Gaza. Der er som om, der hersker en idé om, blandt dem, der formår at se igennem fingre med disse tragedier, at fred er en sunk cost, at hvis de stopper nu, har de spildt så mange ressourcer, tid og menneskeliv, for så intet at vinde. Men fred og bevarelse af liv må og skal være en gevinst i sig selv. Det er blevet tid. Tid til, at Israel stopper folkemordet og dedikerer sig til at skabe fred og genoprette Palæstina. Det er aldrig for naivt eller for barnligt at kæmpe for liv, fred og retfærdighed. Og selv hvis det er, vil jeg hellere være naiv og barnlig. Rabbineren Tzvi Freeman siger, hvad er det, som barnet kan lære os? Barnet synes, det er naivt, at alting skal være fair, og at alle skulle være ærlige, og at kun det gode skulle sejre, og at alle skulle have det, de vil have, og at der ikke skulle være smerte eller sorg. Barnet synes, at verden skulle være perfekt, og er forarvet over at finde ud af, at den ikke er det. Og barnet har ret. Jeg vil være som et barn, der er vidne til uretfærdighed og sorg for første gang i sit liv, og uden tøven tør stille sig op og erklære, sådan her bør det ikke være. Tusind tak. God grundlovsdag til jer alle sammen. Nu har vi jo holdt denne minoriteternes grundlovsdag i mange år. Og hver gang er der sket én ting af stor betydning for mig. Det er hver gang, jeg er blevet et år ældre. Selvom jeg var gammel nok i forvejen. Så jeg er efterhånden blevet en gammel mand.
Som sådan, der lever jeg jo meget i fortiden. Jeg har et problematisk forhold til nutiden. Men nu er det som om verden er gået i bakgear. Jeg er begyndt at opleve et meget tankegods. Vender tilbage fra den gang, jeg voksede op i det solide arbejderhjem omkring midten af det forrige århundrede. Det er en lidt negativ oplevelse, for det er jo gammel tankegods, der allerede dengang var forældet. Og endnu mere forældet og virkelighedsfjernt i vores oplyste tidsalder. Med det slagord som arbejdet adler og arbejde magtfreje. Det er et åndeligt klima, der byggede om hellige køer. Synes, at det er vendt tilbage til gammeltestamentlig tid, da menneskeheden blev drevet ud af paradiset med et påbud fra vor Herre selv. I dit ansigtsved skal du tjene det daglige brød. Det er klart, at denne religiøse tilbedelse af begrebet arbejde, den støder tit sammen med menneskerettigheder. Og så er det ofte menneskerettighederne, der bliver tilsidesat. Kommunen bliver over for borgeren, den lovgivende, den udøvende og den dømmende magt på en gang. Med andre ord, den sociale klient er sat uden for retssamfundet. Tilbuddet til ham eller hende er ting som virksomhedspraktik, aktivering, arbejdsprøvning eller nyttejob. Og det er jo egentlig smukke ord, men de dækker ikke over andet end straf og udnyttelse. Man må kunne se, at den situation, den er ikke holdbar. For at komme videre, må vi tilbage til retsprincippet og skrotte det gældende for godt befindende princip. Det er også den eneste vej tilbage til velfærdsstaten. Det lyder måske som store ord, men det er jo også ytringsfrihedens fødselsdag, og faktisk er velfærdsstaten kun retsprincippet og omvendt. Det har det været siden den hed Steinkes socialreform. Det er derfor, vi er stiftet for retssikkerhed. Vi har jo sådan set ikke nået ret meget endnu. Og hvorfor ikke? Det er måske dig, vi mangler. Så jeg vil gerne lige benytte lejligheden til at hente opmærksomheden på for retssikkerhed. Det må være nemt at google frem. Tak. Tak for jeres opmærksomhed. Hans Jørgmann fra For Retssikkerhed. Rasmus Malmer fra Foreningen mod Ulovlig Lokning. Værsgo. Mange tak. Ja, jeg tog den trådløse, og tusind tak for, at jeg blev inviteret, og det er godt at se jer alle sammen, kammerater. Jeg er stolt af at stå på den samme scene som Pernille Frahm, det vil mine forældre nok have sat pris på. Jeg er jurist med speciale i menneskerettigheder og grundloven, og nu får vi at vide, at det er grundlovens fødselsdag, og det, eller undskyld, at det er ytringsfrihedens fødselsdag, og det er det ikke. Og det er lidt derfor, jeg er her. Den danske grundlov er ikke demokratisk og har ikke menneskerettigheder. Vi skrev den for at komme væk fra den enevældige konge, og derfor beskytter den os imod den enevældige konge. Men nu hvor kongehuset ikke laver noget, så er der ingen kontrol med Folketinget. Der står ikke noget i grundloven, som forhindrer dødsstraf med tilbagevirkende kraft for alle, der nogensinde har tegnet Pia Kjærsgaard. Jeg har taget grundloven med, så I selv kan se det, og så har jeg highlightet de dele. Politikerne og medierne kan godt lide at lyve om, hvad der står i den. Da Pernille sad i Folketinget, der havde vi en debat om, vi skulle have en ny grundlov med demokratiske rettigheder. Og alle synes, det var en god idé. Anders Fogh skrev et indlæg om det. Men så kom 9/11, og Dansk Folkeparti fik magten. Og nu har vi droppet det helt. I stedet lyver vi om dens indhold. Venstre har udgivet en pjæse, hvor de forfalsker, hvad der står i grundloven. Og så fortæller de, hvor godt det er, selvom det ikke står der. For eksempel sådan noget som brevhemmeligheden. Foreningen, som jeg har startet, som hedder Foreningen mod Ulovlig Lokning. Den handlede om overvågning af mobiltelefoner. Men det var ikke, fordi vi gik særlig meget op i overvågning af mobiltelefoner. Det var, fordi at justitsministre fra både højre og venstrefløjen sagde, ja, det vi gør er ulovligt. Vi krænker borgerne, og vi ved det, og vi bliver ved. Højesteret sagde, ja, det er rigtigt nok. Og hvis I kigger i paragraf 64,
så kan I se, at domstolene har et formål, og det er at rette sig efter Folketingets ønsker. Derfor vil vi gå til Menneskerettighedsdomstolen, som har det her flag, samme flag som EU, som også har skrevet det ind i deres traktatsgrundlag. Jeg prøver at bruge vores internationale solidaritet med andre lande. Jeg prøver at bruge det, vi har lært efter 2. verdenskrig, det vi har lært efter Østblokken, den kolde krig, til at indføre menneskerettigheder i Danmark. Og det værste, som jeg møder ude i virkeligheden, det er folk, som siger, nej, men ytringsfrihed, det er jo bare vores ret til at være racistisk over for muslimer, og det er politiet, som skal håndhæve den for os. Det er ikke rigtigt. Ytringsfriheden skal beskytte os mod staten. Og hver gang Folketinget indfører en regel, der indskrænker den, så skriver de, grundloven har ingen problemer med det her. Så vi skal kende grundloven, vi skal tale om grundloven, og så skal vi stå sammen om at håndhæve vores rettigheder. Så når politiet chikanerer jer, så kom til retshjælpen, så hjælper vi jer gratis. Vi sagsøger staten, og jeg bliver ved med at sagsøge staten. Når vi får vores afgørelse fra Menneskerettighedsdomstolen for at formentlig de 3,5 millioner tilbage, som vi allerede har brugt, og så bruger jeg dem på at sagsøge staten igen. Så kammerater, I må have en rigtig dejlig grundlovsdag, men husk, den er ikke færdig. Tak. Jamen, tak til Rasmus Malmer fra Foreningen mod ulovlig lokning. Han vil dele grundloven ud, har jeg forstået. Erling Frederiksen, værsgo, i stedet for Kim Madsen fra Jobcenters Ofre. Yes. Jeg har fået lov at komme her i stedet for Kim Madsen, som er sygemeldt. Vi ønsker ham god bedring. Jeg er tidligere formand for Landsorganisationen af Arbejdsledige, men det er som mig selv, jeg taler her i dag. Titlen er, lønarbejderne truer livet på kloden. Vi må konstatere, at de katastrofale ændringer i klimaet er den største trussel mod livet for milliarder af mennesker. Temperaturerne stiger endnu hurtigere end forudset. Forbruget får skylden for den truende klimakatastrofe. Men mange minoriteter, pensionister, kontanthjælpsmodtagere, efterlønnere, dagpengemodtagere, flygtninge og indvandrere har ikke noget stort forbrug. Og de kan derfor ikke være den primære årsag til klodens og miljøets miserable tilstand. De bor i etværelses tiny houses, men får ingen opmærksomhed eller anerkendelse for det. Disse lavindkomstborgere forurener kun begrænset med CO2, og de kan betegnes som lavemissionsborgere. Højemissionsborgerne er dem, der flyver rundt på storbyferier i weekenden, kører biler, bygger og opvarmer store huse i glas og stål, og går på arbejde, hvor de forurener med endnu mere CO2, altså kort sagt lønarbejdere. Der har aldrig været flere lønarbejdere i Danmark end nu. Der har aldrig været flere lønarbejdere i verden end nu. Der er aldrig blevet udledt så meget drivhusgas i Danmark og på kloden som nu. Lønarbejdet er derfor den største trussel mod alt levende. Hvis vi skal undgå, at klimaet går i selvsving, så skal forureningerne med drivhusgasser bremses nu. Altså, at vi når til den katastrofe, tipping point, hvor kloden hurtigt bliver varmere og varmere, uden vi kan gøre noget ved det. Det største og mest påtrængende problem for menneskeheden er at bremse udledningerne af drivhusgasser nu. Det sker ikke ved øget beskæftigelse og flere lønarbejdere, men ved at flere arbejder mindre. Vi skal derfor hylde og rose de mennesker, som ikke arbejder og som overlever på de laveste sociale ydelser og pensioner, lavemissionsborgerne. Vi skal kritisere og stoppe de arbejdsgale højemissionsborgere, for det er dem, der truer vores eksistens. Det er milliarder af mennesker, der vil dø af tørke, varme, oversvømmelser, jordskred, krige og som flygtninge, hvis udledningerne fortsætter. Vi lever i kraft af mad, vand, varme og socialt samvær. Det er en fejlagtig opfattelse, at vi lever af penge og arbejde. Ingen lever af arbejde. Arbejde kan ganske vist frembringe mad, men størstedelen af arbejdet frembringer bare penge, der skal blive til flere penge, der igen skal blive til endnu flere penge. Det er det primære formål med lønarbejdet. Ellers ville klodens milliarder af lønarbejdstimer have sikret alle mennesker mad, tøj,
medicin og boliger frem for bomber, plastik, pesticider, PFAS, dyremishandlinger, elektronik med indbygget forgængelighed, glas og stål og slik i børnehøjder og annoncer for alt lort i verden. Det er ikke Nordic Waste eller Kiminoma eller Aalborg Portland, landbruget eller Mærsk, der forurener. Det er lønarbejdere, der dyrker og sejler soja fra Mellemamerika, det danske svinefabrikker. De lastbilchauffører, der har dumpet forurenet jord i Randers. De lønarbejdere der, og de landmænd, der har overdækket markerne med kunstgødning og gylle, og som har dræbt fiskelivet i vores indre farvande. Og dermed den gratis mad, som enhver kunne fiske efter. Det er disse lønarbejdere, der forurener. Det er lønarbejderne på Terma, der dræber Palæstinas børn, når de producerer våben til Israel. Klimakampen er også en kamp mod lønarbejdet og for retten til arbejdsfrihed og værdighed som lavemissionsborger. Og hvis nogen gerne vil arbejde, så må de argumentere for at få lov til det og påvise, at de ikke bidrager til flere forurenende og skadelige udledninger. Tak. Her har vi Claus Tuxen. Garneret af de skønne kvinder fra idiotiet. Det er vores Christiania, vogtere, vores eget politi. Det er idiotiet. Ja, ja. Bare hør på dem, de er gode. Hej, så er det Claus Tuxen fra Hampartiet. Skal vi ende op til hovedhøjde her? Ja. Kan I høre noget nu? Ja, I kender jo sikkert mig, fordi jeg har stået her rigtig mange gange før. Og jeg er virkelig træt af det, men mit mål i livet, det er åbenbart at få fri cannabis, og det har så tænkt mig at blive ved med at kæmpe for. Og ja. Frigiv det så, som de siger. Og det er jo majoritet, minoriteten, det er cannabisnyderne, og det er jo ikke en minoritet, det er jo faktisk en majoritet. Så ja, men der er jo sket en del i år her, siden sidst jeg stod her. Og hvad kan vi sige af væsentlige ting? Jo, der var jo Pusher Street, ex-Pusher Street, med Peter Hummelgaard, der sad og gravede den første sten op af gaden. Og så tog han glade sten op og sagde, vi har vundet kampen om Pusher Street. Og så var der en, der sagde, hallo, herre minister, hvad omkring fri cannabis? Nej, det kan vi ikke snakke om. Nej, det kan vi ikke snakke om. Så tak for gaf, siger jeg bare. Så, og så er det jo, ja, det er jo en rød historie, det med Pusher Street, og man kan jo godt forstå kristianitterne, at det er jo rimelig utåligt at leve under skyderi og drab, og undertegnet så jo også selv en, der blev skudt lige for øjnene af mig, så særlig hyggeligt var det jo ikke. Og man kan jo ikke finde ud af at gøre fri cannabis i Københavns Kommune, selvom kommunen ansøger om det. Så bliver regeringen ved at sige nej hele tiden. Det er den der regering, de er altså mærkelige. Så står Mette Frederiksen og siger, vi kan ikke få cannabis, for man får en dyb hashpsykose. Og så plejer jeg jo kun at snakke om cannabis, og nu går jeg lige ud og snakker om noget andet. Fordi hun vil ikke frigive cannabis, men hun er ved at sende os i krig med Rusland. Og sådan, ja okay, og hvem har sådan en psykose her, ikke? Hvem er helt væk, spørger jeg. Så ja, der gik jeg lige ud over det sædvanlige cannabis. Men ja, det synes jeg er ret uhyggeligt, du. Så ja, så rydde de så Pusher Street, og den er så væk nu. Så skete der det, og jeg ved ikke rigtig, hvad meningen er med det. At politiet begyndte at jagte folk, der sad og nød cannabis. Dobbelt straf, dobbelt nultolerance herude, og det kører stadigvæk. Folk, der sidder og nyder en joint, de får en straf på dobbelt straf. 4.000 og anden gang i fængsel. Det er jo virkelig mærkeligt, ikke? Sammenholdt med, at man lige her sidste, ja, det var i april, fri cannabis i hele Tyskland, hele nabolandet Tyskland. For 3 dage siden fri cannabis i Sydafrika. Så ja, det er noget mærkeligt noget. Og jeg synes altså, det er rigtig ubehageligt på en eller anden måde. Jeg kan ikke forstå den symbolpolitik, at man forfølger cannabisnyder, i stedet for at prøve at løsne lidt op. Ja, nu var jeg jo så i Holland her i sommer, udsendt af Christiania Kulturforening, og det var rigtig interessant at se, hvordan de har integreret cannabis der. Og så var vi så også i Tyskland bagefter, ikke? Og ja, så er det mærkeligt at komme hjem til Danmark.
Og der sidder folk og nyder en joint, der har det stille og roligt, og så kommer de hjem, og så får de dobbelt straf og fængsel og alt muligt. Jeg synes, det er noget mærkeligt noget. Så, ja. Og, men, ja, så der, kan jo sige meget negativt, og nu vil jeg sige noget positivt. Fordi vi har endelig fået lavet Hampepartiet som rigtig parti. Liste J. Det er forrygende alternativ i dansk politik. Og det har i mange år været et soloprojekt, men nu har vi så lavet en forening med 7 medlemmer. Og vi er næsten demokratiske. Det er 90%, fordi formanden har selvfølgelig det afgørende ord, og I kan jo selv gætte, hvem formanden er. Men jeg er en sød formand, det skal lige siges. Og ja, vi vil gerne samle ind til at stille op til folketingsvalget. Og I kan støtte os ved at gå ind på hampepartiet.dk og udfylde en vælgererklæring. Og så må vi se, om vi når det. Og ja, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad man kan gøre i sådan en situation her. Jeg fatter simpelthen ikke, hvad der sker. At man ikke tager ved lære af Tyskland. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Så. Og det var jo egentlig bare det. Ja. Så har jeg ikke skrevet mere i min tale. Så hvis der er nogen, der vil. Ja. Der var lige en ting, jeg glemte her. Fordi at, som I ved, så har jeg jo arrangeret Marianne Mars i 25 år. Sidste år sagde jeg, at nu går jeg på pension. Og så var jeg så med til at lave nummer 26. Men det var de unge, der sagde, gamle tusen, kan du ikke hjælpe os lidt? Og så sagde jeg, jo, det kan jeg godt. Men de har altså vist initiativ, og de vil gerne sælge. Så næste år, så laver de en mars. Herudefra, som de arrangerer. Uden den gamle tusen. Og så sker der det, at Hampepartiet laver en anden mars, der starter ude fra byen, og så møder de så Christiania. Fordi kampen fortsætter. Vi har ikke fri cannabis endnu. Vi kan ikke bare lægge os til at sove. Så legalisere, og tak til alle undertrykte folk og alle undertrykte cannabisnydere. Og vi vinder til sidst, selvom det er en lang kamp. Frøsvagt. Ja, det er en hård kamp. Vi har i hvert fald ikke vundet den. Vi har stået i 8.266 dage. Og den regering og det folketing, som vi har stået nede foran hver eneste dag, kører bare den totalt den anden vej. Kan ikke overhovedet finde ud af at holde nallerne væk fra Israel og lade være med at støtte det land. Staten Israel er en skændsel, som vi også lige hørte her. Man skal anerkende Palæstina. Free Palestine from the river to the sea betyder, at der lever folk sammen i enighed. Og det er det, der drejer sig om. Der skal både leve jøder og araber og palæstinensiske folk sammen i fordragelighed. Det er det, der går ud på. Det fredsvagten har stået der på, det er, at vi siger, vi er der dagligt for at minde folk og Folketinget om, at vejen frem mod fredelige løsninger og samvær først og fremmest er nødt til at bygge på dialog, samtale, gensidig forståelse af hinanden. Også dem, man ikke kan lide. Man skal have konflikt, nedtrapning og mægling. Og nogle gange kan man som Frederik blive så hissig, som man i hvert fald har brug for mægling. Man skal bruge ord. Fred skabes med fredelige midler. Det står der skrevet i artikel 1 i både FN-deklarationen og i NATO-traktaten. Fred skal skabes med fredelige midler. Det er ikke det, NATO gør. NATO skal ud af verden. Fredsvagtene og mange andre siger, at fred er sværest med våben, fordi det skaber fortvivlelse og ulykke og had i generationer. Men Folketinget vælger fortsat krig og mere militær og uforsonlig konfrontation til stor tilfredshed i våbenindustrien og hos dødens øvrige købmænd. De er kronede dage. Så siger vores statsminister, man vinder simpelthen ikke en krig med ord. Det gør man med våben. Det sagde hun for et halvt eller helt år siden, og jeg må love for, hun lever op til sine løfter. Der bliver bare givet våben, og det er så blindt, i stedet for at prøve at forstå, at man skal tale sammen.
Det regeringen og Folketinget og NATO gør, det er, at de spiller russisk roulette med sikkerheden i Europa og den øvrige verden ved at bare sende våben derned. Prøv at forstå, at man også skal tale sammen. Ukraine vinder aldrig den krig. Våben, det dræber tusindvis af civile soldater. Det smadrer sjæler og lemmer. Det efterlader lande i mange år i fjendskab, ødelæggelse og forurening. Og måske udløser det også en atomkrig. Det her skrev vi for et halvt år siden. Atomkrigen er nærmere. Nu har vi lov til at ramme mål ind i Rusland. Jamen, det tilhører Rusland ikke. Aldrig har der brugt så mange penge på militæret isenkram. Jeg kan simpelthen blive så tosset. Hvis der er en, der gider holde denne her sang for mig, jeg ville have lavet en, jeg kan udenad. Denne her kan jeg næsten udenad. Men altså, jeg har været til nogle demonstrationer inden for en krigsfabrikken Therma. Og der bliver unge mennesker slæbt væk og bliver fængslet og slæbt ind i salatfadet og trukket hen over jorden. Og den gamle mand her, jeg blev så stående, jeg blev også fuldt over og skulle skrive sig op. Så jeg meldte mig ind i bødebanken og blev støttet af noget, der hedder ulydig retshjælp. Men så tænker jeg, hvad fanden for en sang skal man så synge? Jamen, det skal være denne her. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Vi deler jer selv. Nu skal jeg lige indskyde noget her. Netanyahu, han mener godt, han kan udrydde hele folk. Og han er fandme godt i gang med det. Men der lever stadig folk. Og palæstinenserne vil vinde den her kamp med vores hjælp. For I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Vi er delt og sidste gang. I kan ikke hjælp. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. Og minoriteten er majoriteten. Det er de få, der bestemmer. Få dem ned fra deres slotte. Undskyld, det var fredsvagten, men man kan godt blive hisse af at være fredsvagt.